Så, vi har om impulsmoment og baner og svend, og så kommer vi også lige til at nævne noget om hæve- og sænkeoperatorer, og vi er Jakob, Simone, Theo og August. Så, impulsmomentet, det er sådan lidt overordnet set. Det gør vi noget baneimpulsmoment og noget spænimpulsmoment. Det der spænimpulsmoment, det er sådan lidt mere fluffy, det kan vi kun beskrive rent matematisk, mens at baneimpulsmomentet, det giver os lidt mere mening i forhold til normal fysik. Men det viser sig heldigvis, at baneimpulsmomentet og spænimpulsmomentet kan beskrives som præcis den samme matematik. Så det er ret rart. Så vi kunne starte med at forestille os, at vi har et eller andet objekt, der bevæger sig rundt langs en akse, en vinkelfrekvens. Og så kan vi sige, at her der har vi vores radiusvektor. Den har en impuls den vej. Og så viser det sig så, at det her impulsmoment, det kan være defineret som L i R følsom med P. Det vil sige, så får vi en vektor, der går nogenlunde den her vej. Ja, okay. Nå. Men fremover kommer jeg til at bruge J i stedet for L. Det er sådan en kan bare for mange navne situation. Det viser sig jo så, at nu har vi beskrevet det i forhold til en akse, man kunne vælge at beskrive det i forhold til en af de tre akser, vi normalt arbejder med. Så har man en JX, JY og JZ. Så vil jeg sige, det kunne være super fedt, hvis vi kunne sige noget om dem alle sammen på samme tid. Det viser sig så ved hjælp af kommentatorer, at vi finder ud af, at JX og JY, de kommenterer ikke. Den bliver faktisk I og bare JZ. Det de ikke kommenterer, det betyder, at vi ikke kan sige noget om JY, hvis vi ved noget om JX. Det er lidt ærgerligt, men så er det så heldigt, at det viser sig, at vi kan arbejde med J i anden. J i anden, den er så givet ved X i anden plus J i anden plus Z i anden. Det viser sig nemlig, at den her J, den kommenterer med JX eller JY eller JZ. Det er super fedt. Så rent traditionelt, der arbejder vi med JZ mest, fordi at det giver måske lidt bedre mening for os, og det bliver bare lidt pænere, at vi gør det med det. Så det viser sig heldigvis, at den her J i anden og JZ, der kan man skrive nogle egenværdiligninger op. De her egenværdiligninger, der kan vi skrive op herover. Så J i anden, virkende på en operator, der er givet ved nogle kvantetal. Det giver på bar i anden, og så giver det J, E, og så får du din funktion ud igen. Og for Z, der er den en lille smule nemmere. Der får man nemlig bare på bar MJ ud. Så selvfølgelig sin funktion. Så nu har vi sådan lidt arbejdet med J i anden. Den kunne man jo så måske godt tænke sig at sige, okay, men hvad er længden af den her vektor rent faktisk, i stedet for at vi arbejder med et eller andet lidt mere kompleks i alle tre dimensioner. Den kan vi jo så finde, vil jeg sige, jamen, det må jo i virkeligheden, og igen, et hjørne deroppe, det må være kvadratroden, der står på den der side. Så det er på bar, kvadratroden af J plus 1. Sådan der. Så er det sådan, at vi har også noget, der hedder en hæve- og sænkeoperator. De her hæve- og sænkeoperatorer er ret dejlige i forhold til, at man på den her måde kan gå fra et energiniveau til et højere eller lavere liggende energiniveau. Men hvis du er ved enten det højeste energiniveau, du forsøger at bruge den her hæveoperator en gang til, så får du 0 ud. Og det samme gør sig gældende, hvis du er det laveste, du forsøger at sætte det en gang til, så får du sådan 0 ud. Det er fordi, at de er givet ved at hæve eller J sænke virkende på J den er givet ved på bar, så kvadratroden, den er rigtig lang. J plus J1 minus MJ, MJ plus minus 1. Så kvadratroden det her. Og så får vi J, MJ plus minus 1.
Og det her plus minus 1, det er det, der betyder, at den sidste linje, jeg har skrevet op hernede, det er ikke en ligning, fordi du får ikke den samme funktion ud, som du startede med, at du får en, der er en højere eller en lavere.